til skovhuggeren. Vi skal lige læse det her. Sådan der. Nå, jeg er ved at læse... Ja, stammer af. Det er noget... Det er ved at være det sidste, som lå nede på... på den store grund dernede. Skal jeg tage det lige for den dag nu under gang. Kan vi løfte alle sammen der mod den... Kan vi lige... Det kan vi nok ikke. Nej, det kan jeg godt se. Det kan vi ikke. Vi skal lige have dem hernede igen. Eller hvad? Kan vi? Jo. Det kan egentlig godt være, vi kan. Kan vi lige se, om I kan trylle lidt? Kom så. Så vipper vi lidt, og så bakker vi. Ja, tak. Det kan lige lade sig gøre. Ja, det er jo altså sådan, at nu er snart ved at være færdig. Jeg mangler lige at køre ned og få hentet et læs mere af de her lange stammer på 10 meter. Og så skulle vi gerne være færdige dernede, og det er det med godt. Den 5. december. Og 1.414.158 kroner har skovhuggeren lige for tiden. Prøv nu at se her, ikke også? Der er kommet så meget sne, så I drømmer ikke om det. Det er jo helt vanvittigt, siger jeg bare. Vi kan lige se, om vi kan få dem der vippe lidt op en gang. Sådan der. Den blev tom, ikke også? Jo, det gjorde den. Vi får lige sat den her ned igen der. Og sådan der. Vi stopper den, og så får vi lige slukket noget lys. Nå, vi må heller lige komme ud af den her. Ej, hvor er den også beskidt, mand. Men det er jo helt vanvittigt, det her. Der kom to. Altså. Jeg har ellers ringet efter ham der med toget der, men han har ikke tid til at komme og hente... det er meget dejligt for. Det er en sådan der. Nå, vi må lige have noget, jeg tænker, vi må heller lige tage noget lys på. Men jeg havde ringet efter ham, og han sagde, at ja, han havde ikke tid til at komme i øjeblikket. Han havde travlt med alt muligt andet. Så du må vente, siger han. Ja, det bliver jo så nødt til. Det bliver jo nødt til. Nå, men hvordan er de kører? Okay. Der er simpelthen også kommet så meget sne. Det er helt vanvittigt, jo. Det er sned, og det er sned, og det er sned. Og for en gang skyld er det endelig blevet tørvejr. Eller, det vil sige, at det sneer ikke. Nå. Den er ved at være halv ni, og vi skal hente det sidste, stammer dernede. Og jeg regner med, at det kan være på det sidste, det ser. Og når vi har fået gjort det, så skal vi over til Eddiemanden. Vi skal have kørt vores, skovmaskine hjem også, jo. Hvad skal ham der? Skal han lige ud, eller skal han... kunne han hænge sig og træde lidt på gassen, så vi også kommer frem af i dag? Det ville være dejligt, hvis det skete. Jeg ved ikke, om jeg tager overhæld her. Det kunne godt være, at der er lidt glat, men det kunne også være, at vi bare skal køre stille og roligt efter ham. Det er helt ikke meget for det. Det tager jo tid, det her. Det var da også utroligt, så mange bilister, der kommer her. Hold da fast, mand. Og nu kommer broen, og så tager jeg slet ikke overhæld. Så kører vi bare bagved. Ja. Nu må vi jo gøre det. Nå, men jeg har fået hentet varer forskellige steder, som jeg har fået kørt hjem på mit store sovevær. Og i går, der fik jeg sat noget mere på min bygning, og det skal vi op og se selvfølgelig. Og jeg glæder mig dæbe til, at jeg er færdig, fordi så, så kan vi komme til at få vores maskiner kørt indenbord. Det vil dele med at være dejligt. Det vil dele ledende med at være dejligt. Hvad skal ham der? Skal han køre garanteret bare ud? Ja, se, jeg vidste det, du. De kører simpelthen med hovedet under armen. Vi skal også have kørt... Jo, vi skal ind her til højre i hvert fald. Sådan der. Men vi skal også have kørt... nu kommer to ud, ikke? Men farne... det kan det næsten ikke gøre. Han er jo lige gået forbi derop, jo. Men vi skal have kørt vores mini-læsebejdemand. Den står heroppe, jo. Hvor kan vi køre hende med det sne her? Det tror jeg godt lige, I kan lade sig give til her. Det er bomber noget, kan jeg godt fortælle jer. Men vi har jo min trailer, der står heroppe, og så skal vi have vejlemand, og så har jeg jo skovene til min gravmaskine, det står også deroppe, det skal vi også have kørt hjem, og det ved jeg ikke lige, hvordan jeg får hjem. Det kunne egentlig være, at jeg kunne løfte med den her krabben herover eller et eller andet scene. Hvis nu vi kører ind for eller foran her, kan vi så ikke... hvor det også gynger og danser, når man kører den her. Vi prøver at lade den stå der, så tror jeg, vi kan... det kan vi godt. Nej, den her gider vi ikke at stoppe. Vi jumper bare ud. Det der lys der, det skinner. Det er en lyne med dig. Nå, vi skal have det her læsset på en gang. Det må vi heller. Op i den her. Få den startet. Det er delen med blå vinter her nu. Nå,
Se, hvis nu vi lige tager... Kan vi ikke lige gøre sådan, så det bare ligger nogenlunde ens i længderne her, fordi der er det altså lidt nemmere at få til at passe op på den her trailer der. Er ikke den bedste trailer, det vil jeg bare sige. Det er det altså ikke. Det kunne godt være, at jeg skulle gå efter en anden trailer på et tidspunkt, jo. Men så langt, så godt i hvert fald. Nu nøjes vi bare lige med den her til at starte med. Nå, vi skal lige have det her læset ombord her engang, og så skal vi lige have den her så fremad. Så, ui for den, det var jeg meget heldig, den nåede lige at komme ind over der, så skal vi lige have den der også. Og se, hvor har vi den liggende, det må være, for den. Vi prøver at slippe der. Og jo, det der, det skal nok, det ligger bare noget skævt, synes jeg. Kan vi ikke lige få trukket den der lidt? Har lige en lille smule? Eller hvad? Ah, det ligger måske også godt nok. Så er der de der, og så ligger der to stammer derovre også. Dem skal vi altså også lige have med. Der ligger nogle små stykker imellem der. Nu er det ikke håbet, de ruser ned herfra. Vi prøver lige at få det sidste på her. Nu må vi se, om det bliver de der to. Vi kan jo håbe på, at den ligger fast i dernede. Kunne vi ikke lige køre over? Nu er der ikke mere her, vel? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det er det sidste. Og der ligger lige de her to her også. Dem skal vi altså have med. Det er jo dyre penge, sådan noget her, der bare får lov at ligge her. Det dur ikke. Det kan vi ikke have. Det er simpelthen også ujævnt at køre med alt det her sne, altså. Det er jo helt vanvittigt, jo. Nej, hvor har det sned. Hvor jeg godt tænke mig, at det snart blev sommer. Men det, jeg havde jo bare snevejr. Jeg havde regnvejr, jeg havde snevejr. Det er bare noget skræmmet. Nå, ned med det der så. Sådan der. Så kan vi jo, eller hvad, vi tager lige ham her, og så kører vi ham lige her op en gang. Så jeg skal lige prøve, om jeg kan løfte de der op med den grab her engang. Det kunne være mega godt, hvis jeg kunne det. Han er delt med også svært ved at køre i den her sne her, men det går lige, tror jeg. Tror lige, det går. Ej, hvor det hopper og danser det her. Nå, vi skal også hjem til de gamle, fordi han har sagt, at jeg kan låne hans, hvad hedder det, sneblæser. Han har sådan en til, der blæser sne væk. Og det kunne da være meget fedt. Så kunne jeg da køre hjemme og få gravet lidt sne hjemme også. Sådan hip som op. Nå. Jamen altså, de der grabbe der, dem kan jeg nok ikke se, der holder. Nej, den er jo fuldstændig grotet, den der træner i sne her. Se, hvis nu vi lige gør sådan her, kan vi så få løftet den der? Det ved jeg faktisk ikke, om vi kan. Hvis nu vi prøver lidt forsigtigt der. Og vi lige skal have fat lidt længere hernede. Det kan vi faktisk godt. Så kunne det måske være, at vi kunne få det her med på traileren, tænker jeg lidt. Jeg ved ikke, om jeg kan have den der med også. Eller kan vi nøjes med at få fat i den her oppe fra? Ja, det er ikke sikkert, den kan. Jamen, den er... Nå, det må vi lige se på, i hvert fald. Nå, jeg ved ikke... ved du hvad, vi kan også se... Var der ikke nogen, der havde... Så hvor ligger der meget skram her, mand. Ja. Og jeg har stadigvæk ikke været for ham manden, der skulle komme og hente min knuser derovre. Det er simpelthen noget. Jeg ringer og ringer og ringer. Der sker absolut ingenting. Det er simpelthen så forfærdeligt, altså. Det er så. Men ved I hvad, der er sket? Der er faktisk sket det. Jeg har fået små lam. Hvor er de altså søde. Nå, ved du hvad, vi stopper ham her. Og dyret op, de har det altså godt. De har det mega godt dog. Og jeg tror snart op, jeg er oppe på to paller med uld, så det er jo dejligt. Det er jo mega godt. Ej, altså, den trækker også nogle spor efter sådan der, men ej, jeg kommer aldrig med min personbil at få fat i den der. Det gør jeg ikke. Den skal jeg jo bruge, den der. Jeg skal jo have den der ud, for jeg skal jo hente den der... Nå. Vi må ned i lastbilen, men det kunne være, jeg skulle... Ja, hvad gør vi? Ved du hvad, vi tager lastbilen, så kører vi hjem for læse det af, og så tager vi... så har jeg min bil, og så... Så kører jeg herned og ser, om jeg kan komme ind med den og få læse den der trailer på der. Og så, hvis ikke jeg kan det, så må jeg over til Eddie og spørge, om jeg må låne hans lastbil med trailer over. Det kunne være mega godt. Der ligger et stykke træ der. Ja, det kan simpelthen få lov til at blive liggende. Nu gider jeg ikke gå. Jeg tror,
dele med noget. Helt der var jeg ved at glemme det her jo. Så er der en der. Så er det spændt fast. Vi må ind i karetten her i gang. Sådan der. Og så tror jeg egentlig bare, vi får trillet det ud af. Og har vi det hele med? Det tror jeg. Åh, jo. Det ser fint ud. Er det? Jo, jo. Ej, det hopper danser her jo. Nå. Vi må hjem af med det her. Der er heldigvis ikke lige så meget tilbage. Men der har delen også været nogle køreture i hvert fald. Og der kommer ikke noget tog. Vi giver den noget gas. Håber altså, at jeg kan få min trailer fri, når jeg skal op og hente min vejdemand. Det bliver vi nødt til. Den skal han ikke stå nede. Den skal jeg lige se, der kommer ikke nogen nævner. Wow, for den. Ja, ja. Du stopper bare, Marker. Kommer vi uden om ham der? Ja, ja. Ingen problemer. Og han havde set, at der var på vej. Og Marker. Nå, det er hjem med det her, og så får det sidde af. Og så tænker jeg, at jeg bliver nødt til at have den der... Jeg skal jo have Weidemann med også. Så må vi køre et par gange. Så må vi tage Weidemann først, så må vi køre hjem til den gamle hen, den der... Hvad hedder det? Den der sneblæser, som jeg skal låne af ham. Det er kun til lån, siger han. Ja, ja. Rolig, sagde jeg til ham. Rolig. Aha. Ja. Jeg ved ikke, om vi får tid til at komme op og kigge på de der lam, som jeg har fået, men det må vi se. Nå, men det er jo dejligt, at det hele det bare spiller faktisk, det må jeg sige. Og jeg tror faktisk, at det bliver noget nemmere at skal have læsset træ på det tog der, hvor er vildskilden herovre, sådan der, der kommer ikke nogen. Når jeg får den der, skovmaskine med hjem også dernede fra, med grab der, det tror jeg gør det noget nemmere. Nå, vi stopper der, og den kan lige stå og knurre her, mens vi lige får læsset det her af. Sådan der, ellers så, altså det kunne have været mega fedt, hvis man havde haft sådan en kæmpe en, ligesom han har nede på savværket dernede, ham der, jeg har været nede og hjælpe en gang imellem. Det kunne have været fedt, hvis man drænede over af det. Hvis man kunne få fat i sådan en, men de er jo nok mega dyre. Jeg vil lige dreje nøglen der, sådan der, og som man siger, så er det bare at sætte i gang her. Så vi kan, nej, nu ligger der de der to der på. De skal ikke ligge heroppe og blande sig med alt andet. Kan vi få dem af? Eller kan vi ikke få dem af? Det kunne være dejligt, hvis jeg lige kunne komme ind. Ved du hvad, jeg har den ene faktisk. Den triller lige tilbage, og det gør vi også. Så kan vi, det kan vi lige smide af herover. Og nu skal vi ikke smadre vores pæne skilt derovre. Sådan der. Mega godt. Jeg har jo fået sat det sidste skilt op derovre også med de der, der hører til her. Gul fyr 10 meter. Nå, nu skal jeg dele med, det kan være, vi skal se, om vi kan fange den med at lukke den der, for ellers kommer vi nok ikke langt. Kan vi ikke? Ej, der var to. Nu skal jeg jo kun have den ene med. Jeg kan lige køre lidt. Ja, den tager dem begge to. Wow, det der, det var en forkert vej. Sådan der. Det er også lige det der med, at man skal lære det her, jo ikke også? Lad os se, så kommer vi jo slet ikke derned, jo. Og vi skal altså lidt ned, sådan der. Kan vi ikke lige... Nej, den der... Kom så! Ja! Ui, du forkert vej. Jeg er spændt på, om den der sneblæse der, den kan tage alt det sne heroppe. Der ligger del med meget, kan jeg godt fortælle jer. Sådan der. Man kunne også bare køre med gummigeden og skrave her, men det ville være, det gider jeg ikke. Det tager 100 år. Så skal jeg hele tiden køre over og læse skovlen af og alt muligt. Og nej, den går bare ikke, det kan jeg godt fortælle jer. Det gider jeg simpelthen ikke. Det gider jeg ikke. Nu skal vi lige ind og have fat i dem derinde. Kan vi ikke få den der om med os? Det kunne være dejligt, det kunne jeg så godt. Jeg ved ikke, om vi kan ramme den derovre. Nej, det kunne vi ikke. Nå, vi må nøjes med det her jo. Nu er det jo heller ikke den største gummiged, man kan få til det her. Man kunne jo godt få en, der var lidt større. Fordi lige så snart jeg tager for meget i den der krab derude, jamen den stejler jo nærmest, må jeg lige vil sige. Den kan... Baghjulene, de får slet ikke noget at feste.
Kan vi ikke køre om på den anden side, og så måske lige nive den der omfang? Det håber jeg, vi kan. Kan vi lige se, der kommer ikke nogen derude, vel? Det er lidt, der er blindvinkler og sådan nogle ting, skal man huske her. Jeg tror godt lige, vi kan nå at få den der med heromfra. Det vil jeg da i dag, men håber vi kan. Så for det, nu sidder den også fast, den der. Det var da utrolig, mand. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke kvik. Der kan jeg måske være heldig at få den ind under der. Kom så, kom så. Kom så. Jep, mand. Vi fik den del med dynen med. Kommer der ikke nogen ud? Nej. Kører rundt, der er lidt tosset her. Nå, vi fik den af. Mega godt, vi fik det hele af. Hold nu fast, mand. Nå. Vi kan lige smide den der en gang sådan der. Kunne være, vi lige skulle få den der skubbet lidt længere ind, så den ligger lidt pænere i hvert fald. Sådan der. Vi tager lige de der to kraner der, og så smider vi lige dem i savværk nede ved søen dernede der. Det tænker jeg, det kan vi godt gøre. Og dem der får jeg da også bare skubbet, hvis jeg kører ind under, så jeg tror bare, vi gør sådan her. Sådan der, mand. Så skal de bare blive liggende. Nå, vi må ud og køre på alt det her lækre sne her. Jeg hader sådan nogle sne her, ikke? Det er simpelthen noget, en eller anden har skabt. Prøv lige at se det herinde, hvad der er sket. Nej, hvor er det godt, mand. Det må vi lige overse bagefter. Vi skal alligevel have sat den her herovre. Ja, prøv at se, jeg kan dårligt komme frem med det sne her. Ikke engang gummigeden kan køre rundt næsten, mand. Nu tager jeg også snart de to der. Det er jo helt vanvittigt. Nå, vi må prøve at løfte den mere. Jeg håber, det vil den bliver. Den er lukket op med grafene der. Vi skal ikke over herovre. Kom så, kom så, kom så, kom så. Det er dæmme svært at køre rundt i det her, altså. Vi skal bare lige igennem det sidste her. Kom nu. Yes, mand. Sådan. Huha. Nå, det gik. Vi har stadigvæk begge to med. Må det ikke? Ej, så ligger der også en hernede. Jeg kommer aldrig op igen. Gør jeg det? Skal vi prøve? Ej, nu rører den ene af der. Nå, jeg må ned. Nej, jeg vidste. Kan vi... Kan den lige bakke op? Den kan måske lige klare sig her, tænker jeg. Ja, der bliver også nogle hjulspor her. Kom så, kom så. Vi skal bare lige holde op med, at der ikke kommer nogen biler op. Vi er ikke så langt ud. Så må vi lige have den her med ned også. Ikke lige her og smule rum. Og den der. Ej, det er jo også helt vanvittigt, mand. Hold nu fast. Nå, vi må base rundt i det her. Ej, den må del med knokken, den må. Nå, vi får lukket den der klode op. Så vi kan komme ud igen her i en fart, for den det er fart og fart. Det, jeg kan godt sige, at gassen den er trådt i bunden. Nå, så er der en der. Altså. Nå, jeg tror, vi planter ham her herinde. Men det gør vi ikke. Vi skal have ham herover. Nu gør han bare. Kom så, kom så, kom så. Den får fulde gardiner her. Øj, altså. Det kunne være, nej, det kan jeg ikke. Ved du hvad, jeg tror bare, vi gør det, vi sælger ham herovre, fordi det er nok det nemmeste. Jeg kan se, der er lidt herovre, der er ikke så meget strid. Sådan der. Ned med den. Og så får vi lige slukket den der. Sådan. Det tog sin tid. Nå, vi skal over og kigge på The House. Prøv lige at se, ikke også? Nej, jeg har fået tag på. Det er mega godt. Og hvad hedder det? De der, hvad hedder det? Vinduer, som jeg kan køre op og ned. Det glæder jeg mig delt med til, hvordan det kommer til at virke. Det gør jeg altså. Men jeg tror faktisk, at... Fik jeg ikke lavet det færdigt? Det mener jeg faktisk, jeg gjorde. Vi kan lige prøve her. Den drejer på den der. Den der. Jo, prøv at se. Nej, jeg siger det godt. Så kommer der luft ind her, når det bliver varmt og alt sådan noget. Man skal selvfølgelig huske at lukke, når det regner. Det er jo ret vigtigt jo. Men det kører i system, som jeg har fået sat op her.
Og det var mega lækkert. Så er der også blevet trukket strøm, og her der skal sidde nogle bokse til at tænde strøm, så jeg kan få lys indvendigt og få lys udvendigt. Og det er da ikke udvendigt, men herudunder. Og herudunder, der er også blevet mega meget plads. Nej, hvor er det altså blevet godt. Må jeg bare få sat nogle væg rundt om her, så skulle det nok gerne komme til at spille. Det håber jeg i hvert fald. Det bliver super godt. Så har jeg fået kørt noget træfis herover også, og fik gravet noget sne hernede, men det er da hurtigt kommet igen. Nej, var det irriterende. Men sådan, det er der ikke noget at gøre ved. Nå, vi skal op og hente vores lastbil, og så skal vi have sat den over, og så skal vi over have vores bil over, hvis den kan komme fri. Og ham her, gummiræseren her, han kan få lov at stå her, indtil jeg har fået set, hvordan den der sniblæse der, den virker. Altså. Nå. Se, vi kan køre den der vej, tror jeg. Op i den her. Og den her. Den får noget gas, så triller vi til højre her. Eller måske venstre hedder det. Og der kommer ikke noget tog. Nej, nej. Jeg tror lige, der kom noget der. Nå, vi må køre herover her, så ved jeg ikke helt, hvor vi skal. Men det er jo besværligt, hvis den skal ind og stå derinde. Det er ikke med så meget sne. Vi skal lige passe på den der. Det kunne også godt være, at vi bare skulle... vi kører lige den her vej rundt her. Sådan der. Mega godt. Vi planter den her. Vi kan lige bange en lille smule ting her. Nu er der noget skivt derom den der. Lige få den rettet en lille smule op. Sådan der. Vi slukker lige lyset der på den der. Sådan. Og så får vi stoppet den. Åh jo, her kan vi godt komme igennem. Nå, vi må over i bilen, og så skal vi op og hente vores dejlige trailer. Og så må vi se, om jeg kan køre ud derfra. Det håber jeg del med, jeg kan. En i den her. Og lige få den startet engang, og så kan vi lige have lukket døren også. Så kan vi komme ud her. Den får bare noget gas. Det er mixet fast her i hvert fald. Det gider jeg simpelthen ikke. Ej, det var dejligt det der. Det var mega dejligt. Nå, vi skal ind i den der vej. Jeg skal bare lige se, om vi rammer noget her. Det gør vi forhåbentlig ikke. Vi kan se i sidespejlen her, så er den der. Åh, der er masser. Så er den der. Bummelummelum. Og så er det bare, at der stiger sted, stiger sted, stiger sted. Jeg tænker, at jeg kører den her vej, fordi der er skravet sne her. Så jeg vil godt køre den vej jo. Nå, men jeg er på vej op til min trailer, og vi ses deroppe. Hej hej! Så, endelig kom vi ind her. Ej, for delen altså. Nå, vi skal lige have trådet den der på, sådan der. Og nogle slanger også der. Og ved du hvad? Jeg tror faktisk, vi bare kører op og henter den der sneblæser der. Det bliver vi simpelthen nødt til. Det gør vi altså. Fordi det er ligesom det vigtigste. Nå, vi kan lige lukke døren igen. Og i første gear kommer vi så afsted med den der. Det håber jeg at dele med, fordi... Jo, den skal nok gå. Og I bare jeg ikke sidder fast her. Det er altså noget af noget sne, der er kommet her. Hold fast, mand. Så er der en der. Og sig mig, vi har den der med ham, ikke? Sig mig, har vi ikke den der trailer med? Jeg havde sat den på. Jeg kan bare ikke se den. Jo, det tror jeg altså, vi har. Det må vi have. Det må vi have. Nå, kan I så stikke af i de der banditter derinde? Heldige dyr her, der løber rundt. Nå. Det bliver spændende at se, om det er noget, der fungerer. Der kommer noget tog, det tror jeg ikke, der gør. Det tror jeg ikke. Ej, vi skal også ned og hente den trailer her. Det skal vi. Vi skal have vores maskine hjem. Det bliver vi delt med nødt til. Nå, vi skal til venstre her. Og hvad skal det her? Han skal... Øj, fordelen, mand. Nej, det er ikke mand, men... Nå. Op til den gamle. Op til den gamle. Vi skal til højre her.
Sig mig, hvad sker der her? Tror du, det er sommer eller hvad? De har jo ikke noget tøj på, mand. De må fryse simpelthen. Nej, nej, nej. Det er godt, det ikke er mig, siger jeg bare. Hold nu hvad, mand. Ja, ja. Det må folk jo selv om. Hvis ikke de fryser, så er det jo det. Vi skal til venstre her. Og vi skal lige se, hvad de der folk der, de skal. Sådan der. Nå, hvor er sat den der henne der, den slamper derop? Står der ikke en meter nogen sted? Nej, det ved jeg ikke. Har han nu ikke sat den frem, altså? I altså. Jeg tror, vi kører op og vinder. Så jeg lige ham, det han gjorde, så kan jeg også gøre det. Så kan vi jo også gøre det her, tænker jeg. Åh, oh, der er træneren jo. Jeg tænkte nok også, at der skulle være mærkeligt, hvis ikke det havde fået den sat ordentligt på i hvert fald. Hvor, åh, det er en stor den. Ej, det bliver spændende der. Nå, vi må op og holde herop. Åh, oh, det er helt mand. Sådan der. Og så er der noget med, at man kan køre nogle slisker ud om der. Nå, vi må hellere lige ud og kigge på det hele her. Sådan der. Og vi kan lige lukke døren for varme. Nå, det bliver spændende, om den kan komme op på den her bandit her. Vi håber, at den kan. Nej. Hvad den har været ude og... Han er ude at køre med den. Nej, og den ser fed ud. Og lige at se, og så med lys på det hele. Eller hvad? Er det ikke lys, det der? Er det lignende, der? Er det tæt? Nej, det er det ikke. Der er ikke noget... Der er også skygge der. Det vil det ikke være, hvis det var tæt. Nå, hvad har han lavet herom? Han er der kørt og skravet sne herom. Nå, mega smart. Men så virker den da. Det må den da gøre. Åh, høj, jeg glæder mig til det. Nå, vi må hellere lige... Nu stikker vi ikke af med min bil, vel, Marker? Nej, nej. Jeg må hellere lige ind og snakke med ham. Det bliver jeg nødt til. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Altså. Nå, jeg er tilbage, når jeg er færdig med at snakke med den gamle. Nå. Er vi den med klar til, at jeg skal ned og læse den hernede? Altså. Nå, jeg håber, at den kommer op af den der. Det vil jeg dele med håb. Nå, vi må ind i den her maskine her engang, tror jeg. Det håber jeg i hvert fald, om vi kan lige se, hvordan vi får den der startet engang. Så, den mand. Den der. Og hvor kan den køre? Det kan den faktisk godt. Ej, hvor smart, mand. Nå, det er mere smart, om jeg kan komme op med den her. Det kan jeg garanteret ikke, du. Hold nu fast. Skal vi se, om vi kan bakke den her op, eller hvad? Det må vi lige se. Eller så må jeg jo bare prøve at... Og jeg se om jeg hellere kan gøre noget andet. Kan det komme op? Kom så, kom så, kom så, kom så. Ja, ja, yes. Yes, mand. Sådan der. Det spiller bare det der. Den fungerer fint, sådan. Og nu passer på den. Ja, ja, jeg skal da nok, sagde jeg så. Jeg har da ikke tænkt mig at ødelægge noget. Sådan der. Vi får slukket den der. Og så må vi have noget... skal vi lige have noget? Og nå, lige over til at gå over på den anden side der. Og den der. Bum. Det der, det er rigtigt, er det ikke? Åh, oh, det må være fint. Nej, jeg glæder mig til at komme hjem og gøre ved det der. Åh, oh, helen, mand. Hvor vil du? En den her. Sådan der, vil du? Den der, og vi skal have lukket en klappe om. Det kan vi nok ikke se, men jeg ved. Jo, sådan der. Så der kommer der ikke nogen der, mand. Ah, nej. Jo, klapperne er kommet op, så det er fint nok. Nå, vi må hjem med det dyr her. Aha. Det er det med at få skravet noget sne, eller blæst noget sne, hedder det. Det hedder en snowblower. Siges det herovre. I det her land herovre. Nå, ja, ja. Åh, oh, det er ellers flot vejr, og... Jeg kan godt lide, når det sådan ligger på tagene, og... Der er ryddet, og... Men altså, ellers så kan jeg ikke lide sne. Jeg er ikke den store snetype. Det, jeg kan lide lige så meget sne, som jeg kan lide, at det regner. Og det kan jeg så absolut slet ikke lide, i hvert fald. Nå, vi må ud af. Og det er jo dejligt. Men jeg ved ikke, om vi skulle fedt ned og lige låne den der... Hvad hedder det? Lasterbil der. Jeg skal have den der maskine hjemme i dag. Det bliver jeg nødt til. For han sagde, at... okay, slap lige af, skovhugger, med den der fart der. Og vi har altså træner på herom. Og hvis den der om den går i stykker, så bliver min far trosset på mig. Hvad hedder det? Du skal komme og hente den i dag, fordi lastbil og trailer bliver altså lånt ud de næste par dage. Tænker jeg så. Og det er inden kl. 16, siger han. Ja, ja, rolig nu.
Jeg skal nok... Ej, vi skulle have været nede der. Nå, vi tager den her over i stedet for. Ej, altså, jeg kan dårligt komme til at vente med at komme i gang med den her. Jeg håber simpelthen bare, at det er noget, der virker. Og hvis ikke, så bliver jeg tosset. Nå, vi må ind over det her sne her. Nu kommer der ikke noget tog. Nej. Altså, det bliver delt med ret, hvis vi kan få det her væk. Jeg ved ikke, om vi kan få det hele væk, men nu må vi jo se ad, jo. Nu må vi se. Nå, vi drøner lige ham her herom. Sådan der, så kan han stå her og danse lidt. Vi får lige åbnet en dør. Og så får vi lige skudt det der rampe ud der. Sådan, mand. Nej, hvor bliver det godt det her. Op i den her halløjsager her, ikke? Så må vi se, om det spiller her. Sådan der. Og så skal vi dele med den her starting. Nu er den der. Så kører vi bare fremad her. Ja, stiger stadig går. Og bare nedover. Sådan, mand. Aha! Ej, altså. Nå, hvordan virker det her? Jeg kunne så godt lige tænke mig at bare prøve en lille smule. Kan vi ikke godt lige få lov til det? Siger den. Der kan du dreje den der på. Det er jo mega smart. Vi skal lige have tændt den der ude foran os. Det bliver vi nødt til. Sådan der. Og sådan der, tror jeg. Men den der pive der, hvordan får man den? Nå, det der. Hvordan får vi... det der, det er smart. Nu kan vi selv bestemme, hvor langt vi skal blæse væk. Nå, skal vi bruge køen her? Jeg ved ikke, hvad der sker. Om den tager det, eller hvad den gør. Fordi... Wow! Den kan da godt blæse det væk af, i hvert fald. Eller hvad? Den tager måske ikke det hele. Ej, se, allerede nu sidder jeg fast. Det dur jo ikke, det kan I godt se. Vi prøver lige her. Vi prøver lige igen. Tænker jeg lidt. Det er, hvad vi skulle blæse det så langt væk som overhovedet muligt her, tænker jeg. Ej, se nu der. Det er måske slet ikke så godt det her alligevel, eller hvordan? Jeg tænkte bare, at det var noget, der var det her. Prøv nu lige at se det her godt. Den tager da det mest af i hvert fald. Og for det, nu sidder jeg fast her. Kan du så komme på den der? Vi må lige... Det kan godt være, at vi lige skal hæve den ud foran os nogle gange imellem der. Men det kan da godt det tage lidt, kunne jeg se i hvert fald, så. Sådan der, og ned med den der ude foran. Jeg kan ikke selv bestemme, hvor langt den der, den skal sprøjte det væk. Den kan det med sprøjte det langt væk, den kan. Hvor godt. Nøj. Nå, men der kan jeg da godt se, der er der lidt dog god at hygge sig med her. Har vi noget lys på den der bandit? Ja. Sådan der, mand. Så kan man også gå og gøre det i mørk. Hvis det var. Ja, det er jo smart det her, man lige kan holde noget fast, altså. Ja, det kan jeg godt se, der er... Og vi kan også lukke for det lys igen næste gang. Nå, der er god skud lige på ham der. Ved du hvad, vi gør det, vi slukker lige og tager den der omgang. Sådan der. Så sætter vi ham lige her over en gang. Fordi så må jeg lige finde et andet tidspunkt at gå og køre og lege med den her. Ja, den er mega sej. Nå. Vi stopper der. Og så skal vi ned. Fedt. Nå, vi må hellere stoppe den bil herovre. Eller... Hvad skal vi her? Vi skal have den der af der. Kan vi ikke godt tage den der af? Sådan der. Så kan den lige stå der. Det kan den sagtens. Nå, ind i den her. Hvor er du der? Og vi bliver nødt til at køre fremad her. Jeg håber, vi kommer over det. Lad os ned der. Og den der. Ja, der bliver det her skrave, kan jeg godt se. Nå, vi må hellere skynde os ned til Eddie, så vi kan få hentet vores maskine der. Det bliver vi delt med nødt til. Det skal vi altså. Det dur ikke, det der. Så ved jeg ikke, jeg må lige finde på noget med den der gravemaskine og de der grabbe dernede. Altså, den delen jeg får dem hjem. Det bliver jeg nok nødt til. Men vi skal i hvert fald have den, for jeg tror, at det bliver noget nemmere at skal læse på tog. Det er jeg altså ret så sikker på. Altså. Ved du hvad? Jeg er en modig mand. Ui. Sådan der. Jeg døde lige. Hyha. Jeg er travlt jo for delen, altså. Der er mange ting, man går den her. Der kan man ikke bare sidde og fise hus der af, jo. Men jeg er delt med spændt på, hvor lang tid, hvor meget vinter man skal have her, det... Jeg hader det.
Jeg har faktisk overvejet at tage på ferie. Haha! Faktisk overvejet. Det var fordi min mor sagde til mig, hvorfor holder du ikke 14 dages ferie? 14 dages ferie? Hvordan skulle jeg få råd til det, siger så? Ja, det får alle andre mennesker, der råd til, så kan du vel også få det, siger hun. Det kan da godt være, men jeg ved ikke, hvor jeg skal tage. Hej, men tag ud og find dig en sød dame. Hun er ikke rigtig klog, min mor. Nå, ud af den her. Og... jeg vil lige lukke døren. Så skal jeg ind til Eddie og hente nogle nøgler, og så ses vi lige om et splitsekund. Tænker jeg. Wow! For den mand, prøv at se de der kæmpe istabejner, ingen der sagde, hvor vi ikke gør. Jeg er lige ved at gå ind i den der, altså. Så jeg tænkte, det kan du godt se at få ned sådan noget, det er jo drab. Man kan jo blive slået ihjel af det der jo. Ja, de kommer der igen, siger han så. Ja, det kan jeg da ikke, så må du da gå ud. Du skal da sørge for, at dine kunder, de har det godt, siger. Ja, ja. Slap af, siger Eddie. Ah, ja. Jeg giver ham slap af, skal jeg. Nå, vi har fået nøglerne. Og så må vi op og have læset den der bandit der. Fordi det er han den eneste, der har en trille til. For jeg har ikke nemlig. Ind i den der. Og så kan vi lige have startet den der. Er noget køligt derinde. Nå, vi simpelthen kommer frem med. Der kommer ikke nogen der, jeg vil godt trille rundt, og ja, vi skal jo egentlig bare rundt her, faktisk. For del, mand. Hvordan i alverden skal jeg nu få vendt derop? Det kunne jeg, vi skulle dreje op til højre op mod til os selv, og så bakke tilbage. Hvis jeg jo har vendt den her, det bliver jeg jo nødt til. Jeg kunne måske også... jeg ved ikke, om jeg kan komme op der. Den her må bare ikke sidde fast. Kom nu. Jeg var vist til det. Jeg skulle aldrig have gjort det her. Det kan jeg simpelthen ikke, det der. Jeg hader sne. Nu skal vi æble på, at vi ikke kommer til at sidde inden jeg kører ind i hegnet om. Nå, så må vi jo... det kan være, vi kan bakke det. Nej, det kan jeg ikke, for jeg kan ikke dreje så skarpt. Nå, så er der ikke andet for, at vi må prøve at køre lige ud her. Det kan jeg godt se på det hele. Se, er vi ved at være om det, jeg tænker jeg. Så kan vi lige få kørt de der slidsko i gang. Så er der en der, og det var god nok. Nå, men det vi kan forhåbentlig... jeg håber, det med, der er skravet den anden vej derovre. Ja, der kommer nogle spor her. Hvad er det, der ligger der? Nå, det er nok ikke noget, jeg troede til. Op i vores maskine. Får vi lige startet den her gang. Vi skal den her vej her. Sådan der. Kan I se for, at jeg kører hjemme ved to, og så skal jeg læse tre med den her. Det bliver altså noget bedre, tror jeg. Kan vi op på den her. Uden at det går helt galt i hvert fald. Sådan, mand. Ned med den der. Og vi får den lige slukket. Og så skal jeg lige se, om vi kan få noget bånd på her. Jeg ved ikke, om jeg kan få bånd på den her. Eller hvordan den var det sidste gang, der var det dumt, at den godt kunne køre uden, eller hvordan var det? Det kan egentlig godt være. Nå, vi må den står fint nok, gør den ikke? Den triller ikke nogen steder, den her. Den triller ingen steder. Ind i den her. Ret her. Sådan der, og ja, vi bliver nødt til at køre lige ud. Og vi håber, den bliver stående i hvert fald. Så må vi se, om jeg kan komme rundt herop, for det vil jeg dele med håb. Nå, men det er bare at køre det ud af. Og jeg tænker bare, at vi ses hjemme på grunden, når vi skal læse den her bandit af. Så hej så længe. Så kom vi herhjemme af. Hold fat, hvor tog det lang tid, mand. Men det er dejligt i hvert fald. Og prøv lige at forestille jer, når jeg kommer i tog, at jeg kan køre herop. Og så holde herop og køre med den her. Prøv nu at se, det bliver jo mega meget nemmere det her. Og nu tror jeg ikke, der kommer noget tog, fordi hvis det kan jeg... hvor bredt er det her? Ej, prøv at se her, det passer jo som... det er jo helt vildt som nemt godt, at det her passer med perronen og det hele. Ej, hvor fedt, mand. Nej, hvor bliver det godt det her. Nå, vi må heller lige... ved du hvad, vi kan jo sætte den her engang, sådan der. Det tænker jeg, det kan godt. Sådan der, vi får stoppet den her. Og prøv nu at se.
min maskine komme hjem. Åh, hvor bliver det godt. Nå, vi må hellere se. Altså, klokken 14. De to, det var altså nogle af numre, jeg må tage for at komme hjem med den her, ja. Nå. Kan vi lige have de rammer op der, og vi kan tage den her vej til venstre, tænker jeg. Jeg er så glad for de der skilte der, kommet op. Vi bliver nødt til at køre tilbage og få afleveret den her. Det bliver vi nødt til. Han skulle jo bruge den jo. Og vi har selvfølgelig lige et par timer at løbe på, men der er ingen grund til, at han kan godt få den med det samme jo. Det synes jeg faktisk. Det synes jeg helt bestemt. Wow. Vi skal til højre, og vi skal lige se, om der kommer nogen der. Det gør der ikke. Så kan vi godt køre. Sådan der, mand. Det er delende godt. Nå, min mor hun ringede lige, da jeg var på vej tilbage med min skovmaskine her. Om jeg havde lyst til at komme hjem og få lidt aftensmad. Ved I, hvad hun sagde? Hun har lavet min yndlingsret. Gule ærter? Nej. Hvad tid skal vi spise, sagde jeg, for jeg kommer. Og det ved du godt, mor. Jamen, ved syvtiden, så var det fint. Så skulle hun nok sørge for, at det var klart. Altså, det lød vældig godt. Jeg elsker gule ærter. Og så lige især på den her tid her. Det er virkelig god suppe. Mega god spise. Oho. Nå, skal vi ikke... hvor skal han have den her? Skal han stå den der om igen? Kan jeg komme rundt derovre? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan. Det ved jeg faktisk ikke, det må vi se ad. Skal vi lige passe på det der hegn der? Og vi skal heller ikke køre ind i muren i hvert fald. Så kan det godt være, at jeg skal have pingpong op. Fordi jeg skal have fat i en mur til at lave den der. Nu rammer vi ikke det omvæld. Nej, det er... han kan sagtens komme ind hjemme. Ingen problemer. Bum. Sådan der. Den får vi stoppet. Mega godt. Haha. Nå, vi må ind til ham. Hvad sker med den russe? Prøv at se. Nøj, de har fået lavet den sidste bane der. Gud ved, om de snart skal have nogle flere varsler. Det skal jeg have fundet ud af. Nå, vi skal ind til Eddie. Nå, det bliver godt det her. Nu passer vi lige på de der istapper, der hænger der. Det er jo fuldt. Nå, han har været ude og pille dem af. Det var dælen med drat. Og se, at han har fået dem af. Det er slappert. Nå, vi ses om lidt. Sådanne, mand. Det er mega godt. Nu har jeg fjernet dine istapper, så jeg ikke går hjem til jer. Ja, selvfølgelig. Hvad du tænkte dig, mand? Altså. Nå. Så lige starte den der. Må jeg lukke døren engang. Sådan. Skal vi dele med hjem og lege med den der sneblæser? Det kan jeg godt fortælle jer. Bum. Der er helt glat inden, kan jeg godt mærke. Sådan er det, når man træder pedalen ned i sådan en V8 her, så kan det godt være, at det rykker det hele. Nej, nu skal vi også køre pænt her. Det bliver vi nødt til. Nå, skovhuggeren, han er ved at være færdig. Skovhuggeren håber, I har lyttet afsnittet. Skovhuggeren, han vender selvfølgelig tilbage. Lige så snart det er muligt. Og vi ses. Kan I have det rigtig godt. Hej.